næste film, så vidt jeg er orienteret, det er Nattevagten 2. Passer det? Ja. Kan du afsløre lidt om status på den? Ikke andet, vi udvikler den lige for øjeblikket, så altså forhåbentlig, hvis alt går vel, får vi den finansieret, så optager vi den en gang til næste år. Så det har jo, det tager jo lang tid, sådan noget der, men der bliver arbejdet på det, og manuskriptet er skrevet. Ja, jeg så, at titlen havde du afsløret. Nattevagtens datter. Ja. Hun sidder der. Bliver det færdigt, der skal spille Nattevagtens datter? Du får hovedrollen i... eller jeg ved ikke, om det er, selvfølgelig ikke, om det er hovedrollen, men det lyder som titelrollen i hvert fald. Din lille bitte rolle. Det er bare i starten. Hun dør inden for de første 60 sekunder. Ja. Det ved hun ikke nu. Dør inden for de første 60 sekunder. Men forfærdelig, er det? Ja, det tror jeg, medmindre hun kvejer sig helt enormt. Det kunne godt ske. Vi er jo professionelle, så hun får kun rollen, hvis hun opfører sig ordentligt og er disciplineret og vasker op. Altså hos dig, skal jeg komme hjem til dig og vaske op? Yes.